Får du dem, Pia? Ja. Det er lige her. Ui, lige foran. Kommer lige derovre. Kom over dig nu. Der. Nej, lige der. Der. Ui, der fik du. De to derovre, der leger. Kan du se det? Prøv at se, hvordan de leger det henne. Kan du se dem? Giv det en gas lige om lidt. Så kommer det op. Det er væk.